Aarhus Universitet har tætte bånd til kongehuset. Hendes majestæt, dronningen, har studeret arkeologi og statskundskab her, og hans kongelige højhed, kronprins Frederik, er kandidat i statskundskab for universitetet. I 2010 indstiftede Aarhus Universitet derfor dronning Margrethe den andens rejselegater. Med legaterne hedder vi fire studerende, der hver især har udmærket sig på deres uddannelse. De har engageret sig både fagligt og socialt i deres uddannelse, og deres ambitioner rækker ud over landets grænser. Derfor er det mig en glæde at hjælpe dem videre på deres faglige rejse. Axel Rømer kunne desværre ikke være her i dag, men jeg vil gerne bede Line Pedersen, Jon Hagen Herskind og Jannik Fenger om at træde frem. Kære Line, som studerende på agrobiologi har du fra dag 1 udvist faglig nysgerrighed, metodisk omhu og enorm lyst til at sætte din viden i spil. Du har i usædvanlig grad taget ansvar for dit uddannelsesforløb, og du har aktivt opdyrket samarbejde med store fødevarevirksomheder som Coberg og Arla. Ifølge dine undervisere så er du både målrettet, ambitiøs og nytænkende, og samtidig er du en fremragende holdspiller. Det kommer også til udtryk i dit sociale engagement, både som medlem af den lokale studenterforening, og som mentor har du været med til at byde nye studerende velkommen. Som en del af din kandidatuddannelse, så har du planer om at gennemføre et studieophold på et udenlandsk laboratorium, og det er en stor fornøjelse at hjælpe dig på vej med dronningens rejselegat. Kære Jon, engageret, omhyggelig, talentfuld, det er nogle af de ord, som underviserne ved idræt hæfter på dig. De ser dig som en af deres absolut dygtigste kandidatstuderende, med et helt åbenlyst forskerpotentiale. Og derfor er du også blevet optaget i det forskningsrettede talentprogram på Health, og du har allerede sat kursen mod en PhD-grad. Ved siden af studierne er du flittig engageret i det sociale liv på studierne, og du har fundet tid til at arbejde blandt andet som instruktor og som studenter med hjælp på et forskningsprojekt. Din egen forskning i muskeltræthed har allerede ført til lovende resultater, og rejselegatet kan give dig mulighed for at præsentere i udlandet og for at opdyrke internationale samarbejder. Og det er en stor glæde at kunne bidrage til dine fremtidsplaner. Kære Jannik, på Institut for Statskundskab, så hører du til blandt de dygtigste på din årgang. Du tog din bachelorgrad med topkarakter i de fleste fag. Du er fokuseret, grundig og nytænkende, kvaliteter som dit lokale studienævn også har haft gavn af. Du navigerer trygt i selv de mest avancerede kvantitative metoder, og du har gjort brug af dine evner i forbindelse med flere forskningsprojekter. Senest et større projekt, finansieret af det Europæiske Forskningsråd. Du har en stærk faglig interesse for etnisk konflikt, diversitet og holdningsdannelse, og hvordan de hver især medvirker til at skabe social tillid i et samfund. Den interesse planlægger du at forfølge på Uppsala Universitetet, og du skal afsted til foråret, og det er en stor fornøjelse at bidrage med dronningens rejselegat. Skal vi give dem alle tre en ekstra hånd her? Ja.